Anosike Mensa, det slutter med en kæmpe skuffelse. Prøv lige at sætte dine ord på, hvordan det var inde i omklædningsrummet, og hvordan det er her efter kamp. Jamen, det var hårdt at bære. Det er ikke første gang, jeg taber sådan en straffesparkskonkurrence, men det er altid hårdt, og stemningen den var lidt i bund inde i omklædningen, men vi kommer tilbage, og vi havde nogle taler inde i omklædningen, og så videre, og som var lidt rørende, og der er nogle spillere, vi skal sige farvel til, så det er en hård aften, men vi skal nok komme videre for den. Jeg synes, vi kæmpede rigtig godt. Jeg så også, du er en af de spillere, der var lidt berørt, da du skulle gå ned op fra banen, og det er fordi, man lige får den der skuffelse, der for alvor sætter sig. Ja, jeg synes, det er ærgerligt, fordi jeg synes, at vi er det bedre hold. Jeg synes, vi har chancerne til at kunne vinde. Så kommer vi ud i en straffe, hvor marginalerne ligger over på Viborg side. Jeg brænder også selv. Den synes jeg bare, den var hård at tage, og det er den altid. Jeg har prøvet at brænde før, og det er ligegyldigt, hvad niveau det er på. Det er bare noget lort, og så når man ser alle fansene, de fortjener bedre og sådan noget, så bliver man sgu ked af det, og det rører mig. Ellers så synes jeg, du laver et fremragende indhop i dag, og er med i rigtig mange ting. Nogle ting, der også bliver lidt småfarlige. Var det dit bedste indhop i OB, tror jeg? Ja, 100% mit bedste indhop, vil jeg mene. Også fedt at spille nogle flere minutter, ikke? Nu fik jeg omkring 60 minutter i dag, og det er første gang, jeg får så lang tid, så det var fedt at kunne ligesom vise folk, og hvad man kan, og kunne udfolde sig selv, vise hvilken spiller man er. Det var fedt. Hvad tænker du ellers, sådan, hvis man også kigger på kampen? Altså, jeg synes jo, over samtlige minutter her, hvis jeg sådan skal kigge på det, der synes jeg, I er bedst. Er det også din fornemmelse? Ja, 100%. Jeg synes 100%, vi er bedst. Vi lukker en dum dødbold ind, og får underkendt et mål, og så har vi en masse chancer. Så synes jeg bare, vi ligesom får lagt pres over på dem, især til sidst i ordinær spilletid. De ender med at snuppe den, og sådan er det i fodbold. Det er marginalerne. Ingen tvivl om OB. Naturligvis siden 2014 har man ikke været i Europa. Det vil man gerne have været med en sejr i dag. Man vil gerne have givet det til klubben, til fansene. I vil også gerne have afsluttet sæsonen sådan i truppen. Nu bliver det ikke sådan. Hvad er din fornemmelse sådan i forhold til, når man også skal kigge frem mod næste sæson? Jamen, jeg synes selvfølgelig, det er mega ærgerligt, at vi ikke får lov til at spille europæisk. Men jeg er sikker på, at den gruppe, vi har her, sagtens kan gå ud og levere igen næste sæson og holde det. Et højt niveau, så jeg glæder mig egentlig bare til at nu få lidt fri for fodbold i et par uger, og så bare knokle på igen, når vi starter efter sommeren. Så bliver det fedt. Det bliver fedt, og jeg tror, det kan blive rigtig godt. Og din egen udvikling, hvordan ser du på den? Jamen, jeg ser det som om, at jeg trives her i Aalborg, og jeg synes, der er gode muligheder for mig. For at udvikle mig som spiller. Jeg håber selvfølgelig på at spille mere næste sæson, men jeg tager det, som det kommer, og jeg knokler hårdt til træning, og så håber jeg bare, at det bærer frugt. Og så man tager de chancer, man får, når man kommer ind. Ja, præcis, præcis. Det er det, det handler om. Det er at tage chancen, gribe chancen, når den er der. Tak skal du have. Det var så lidt.